Hej og velkommen til endnu et afsnit af Danske Guitarister. Og i dag, i den grå sofa, har jeg besøg af ingen ringer end Gine Marker. Velkommen til, Gine. Tusind tak for invitationen. Ja, det er mig, der siger tak. Jeg er meget, meget taknemmelig for, at du og både dem, der har været her og dem, der kommer, har lyst og tid til at gide at være med i det her. Det sætter jeg utrolig stor pris på. Det er fedt. Det er sådan et show, jeg ville ønske, jeg havde haft, da jeg var lidt yngre. Ja, ja. Ja, vi snakker faktisk, nu går vi lige imok, men vi snakker faktisk om tidligere, at der var det kun de store, der fik lov. De store udenlandske, der fik lov til at lave sådan noget. Mm. Og det kan vi jo ikke have. Så må vi jo sætte noget i værk selv. Nu hvor vi har sådan et godt guitar-netværk i Danmark, ikke? Hvor man sådan, det virker til, at man hygger sådan lidt mere om hinanden, end man gør i måske nogle af de andre sådan instrumentgrupper. Ja. Så synes jeg, at det er på sin plads med sådan et show her. Det synes jeg faktisk også, det. Nå, men vi må hellere vende tilbage til programmet, yes. Fordi det skal jo traditionen tro starte med spørgsmålet. Hvorfor begyndte du at spille guitar? Jamen, jeg startede sådan set med at spille... Da jeg var helt bitte, så spillede jeg noget klaver og sådan noget. Det blev jeg aldrig helt venner med. Og da jeg var 10 år eller sådan noget, så kom jeg i ungdomssymfoniorkester med fagot. Okay. og spillede det et par år. Og jeg tror, at min musiklærer i folkeskolen, der godt kunne se, at jeg skulle til at have noget udfordring, eller så blev jeg lidt urolig og sådan noget ting. det spillede jeg et par år, men... Og det var sådan set lærerigt og fedt og alle de der ting. Der var mange pauser, ja. Når det ikke er sådan et, det er ikke sådan et front-instrument. Man sidder lidt, og så tæller man 56 takter, og så spiller man bop-bop-bop-bop, eller sådan noget. Ja. Og så begyndte jeg lige stille at spille guitar. Jeg tror, jeg var med en af mine venner til guitar-time, og så lærte jeg at spille sådan en D-dur. Ja, tak. Og så det synes jeg bare, det var fedt det her. Mm. Og jeg tror, så sad jeg derhjemme, og jeg kan sådan huske, så blev jeg meldt til guitar efter sommerferien. Og så sad jeg med min far, så prøvede vi sådan at stemme. Jeg har fået sådan en gammel spansk guitar. Så jeg prøvede at spinde den der, stemme den. Og så kan jeg huske, at en af strengene de sprang, fordi vi vidste ikke helt, hvordan det ville lede sig. Men jeg var simpelthen bare så bitter af det. Det synes jeg bare var så fedt. På relativt kort tid, tror jeg godt, min guitar der kunne se, at det var både noget, jeg brugte meget tid på, men måske også havde flere for eller noget. Ja. Så spillede jeg faktisk også lidt i symfoniorkester med det. Eller sådan noget børnehaløje, hvor man spiller klassisk guitar sammen. Ja. Så det har startet meget med sådan noget klassisk guitar, fingerspil og sådan noget. Så kom jeg på efterskole og på gymnasiet og spillede i alle mulige bands der og sådan noget. Så kom jeg på MGK, hvor... Det var sjovt, fordi så var det lige pludselig... Det blev flere og flere, der syntes, at musik var sjovt. Ja. Og så blev det sjovere for mig, fordi der var flere at spille med. Ja. Og efter det, så hed det konservatoriet, og det hedder det sådan set også endnu. Ja. Fedt. Ja. Jamen, det er jo også noget med, at du har spillet i nogle forskellige bands. Jeg kan i hvert fald komme i tanke om et. Ja. Som jeg da synes, vi lige skal høre lidt om. Mm-hmm. Udover mit eget projekt, som nok er det, jeg bruger mest krudt på, så er lige for tiden... Og det skal vi nok vende tilbage til. Ja, det skal jeg nok tale lidt om i hvert fald. Så er jeg lige nu med som afløser i Dolan the Dodos. Ja. Fordi de store skulle bruge en kvindelig korsanger og en guitarist. Ja. Og der er ikke så mange af os. Nej. Kan jeg vist godt. Det tror mig at sige. Jeg heller ikke, det er, nej. Så der har jeg fået chancen for at være med, og det er en kæmpe erfaring. Ja. De er skidesøde, og det er god musik, og det er sjovt og mega lærerigt. Så ja, der er jeg med på tiden. Fedt. Og hvor længe har du været det? Siden september. Ja. De ringede en onsdag, slut september, der og hørte, om jeg kunne komme til... Vi har jo nogle mandagen, og så skulle de have nogle øver og produktionsøver og sådan nogle ting. Og så var første koncert lørdag. Bum. Så er man ligesom i gang. Ja, så slap jeg ligesom bare alt, hvad jeg ligesom havde hænderne, og så tog jeg afsted, fordi det ville jeg da gerne være med til. Ja. Det er meget svært at sige nej til. Ja, det synes jeg i hvert fald. Ja, helt sikkert. Fedt.
Har der været andre sådan bandsammenhænge, som er ved at hive frem, eller har det mere været sådan noget småtteri, uden at fornærme nogen? Altså jeg vil sige, det har nok mest været mit eget projekt, og så har jeg så spillet med nogle forskellige med det. Fordi jeg sådan ligesom selv har været sådan frontfigur i det, så har det været nogle forskellige, jeg har haft spillet med. Og så faktisk nu i forgårs, der var jeg så heldig også at være med i Kenneth Dahl Knudsens kvartet. Mm. En jazzbassist fra Aalborg. Ja. Så vi spillede til Danish Music Awards Jazz. Der live fra Bremen. Ja. Det var ret spændende. Så der var jeg ligesom også lige med i jeg skulle spille nogle andres musik og sådan noget. Cool. Ja, det var ret sejt. Ej, det må være en fed oplevelse. Det var sjovt. Fedt. Ja, men nu skal vi heller ikke trække den længere, for nu skal vi høre om dit eget projekt, synes jeg. Mm. Fortæl. Hvis man har fulgt rigtig godt med i det her show, så har man set, at både Søren Andersen og Aske Jacobi har været her. Mm-hmm. Og Aske er sådan set producer på det album, der lige er udkommet. Mm-hmm. På hans pladselskab Giant Birch. Mit debutalbum. Og det har vi haft arbejdet på det sidste års tid. Lidt mere måske. Og det er det, jeg er stolt af. Ja. Det er blevet super sejt. Og hvor er Aske dejlig. til at lige at forstå, hvad det var, jeg synes, musik var. Ja. Og så fik han bare løftet det helt vildt. Og jeg har fået lov at spille med nogen. Helt fantastiske musikere derpå. Så det har simpelthen været så fedt et projekt. Fedt. Ja. Og vi har faktisk et lille eksemplar stående her. Ja. På fantastisk vinyl. Ja, og jeg var faktisk ude ved... det er mig. Det er det. Det er fedt. Jeg var faktisk ude ved Nordsø Records, som er dem, der har trykt den her vinyl. Mm-hmm. I går. Og de sagde, nu ikke for at tale helt vildt meget op og sådan noget, måske lidt. Altså, kvaliteten af musikken var sådan en ting, men simpelthen den måde, det er optaget så godt, og de har været så heldige med den der form, de støber metal og sådan noget, at den er sådan helt støjfri. Altså, Hans Pudsen, har du overvejet, det kunne være sådan en plade for sådan nogle hi-fi-nørder og sådan noget? Men det havde jeg ikke. Men det, altså sådan, så den skulle vist være god, har jeg hørt. Det er jeg faktisk ikke et øjeblik i tvivl om, at den er. Fedt. Ja. Den er sgu stolt af. Det kan jeg godt forstå. Og det er jo faktisk sådan, at hvis man har lyst til at deltage i en lille konkurrence, det er jo efterhånden også nablet en ting i det her show. Mm. Man kan vinde alle mulige fede ting. Siger, mærkelige ting. Det er jo ikke rigtigt, man kan vinde alle mulige fede ting. Det er lige præcis det. Og man kan også vinde lige præcis det der album. Som i lige præcis det der album, som du lige har siddet med i hånden. Mm. Og det bliver naturligvis signeret af kunstneren selv, fordi at, sådan er det. Og hvis man gerne vil vinde det, hvad skal man så? Skal jeg sige det? Mm. Okay, så skal man svare på, hvilket instrument jeg har spillet, før jeg begyndte at spille guitar. Bum. Så der er ingen anden vej udenom, end man må sætte sig ned og se showet. Igen. Måske. Igen. Yes, nu siger jeg ikke mere. Kig rigtig godt efter, så får du svaret. Skriv i kommentarfeltet ned under, og så bliver der trukket lod på et eller andet givet tidspunkt, når det her show engang er ude. Mm-hmm. Det er der nemlig ikke lige nogen, der ved, hvornår jeg er, men snart. Cool. Og hvad så nu har du stort med det der fantastiske album? Mm. Hvad skal der så ske i forhold til dit eget projekt? Jamen, vi har nogle release-koncerter i forbindelse med det, både i København og i Aalborg. Her i november. Mm-hmm. Og så er der ved at blive booket det nærmest hele foråret og også efteråret og næste år. Ja. Så jeg skal ud og spille noget mere end det, jeg har gjort nu. Indtil videre, så som jeg ikke kan høre det, så kommer jeg fra Aalborg. Og jeg har spillet rigtig, rigtig mange jobs op i Aalborg og i Nordjylland generelt. Så nu er det bare rigtig, rigtig fedt, at det ligesom begynder at tage lidt mere fart i resten af landet. Ja. Så det hedder ikke kun Aalborg på turplanen nu. Nej, fedt. Det glæder mig til. Ja. Det er måske også på vej ud af landet, eller hvad? Jeg har i hvert fald fået nogle forskellige henvendelser fra Norge og USA og England og Tyskland. Og hold da op. Der, det rører lidt på sig.
det er fedt. Ja, det er simpelthen så fedt. Fantastisk. Jamen, det er... Ja. Jeg bliver simpelthen så glad i lovet af at høre sådan nogle historier, hvor man har lavet sådan et album, og man har brugt urimelig meget tid, og urimelig mange kræfter, og urimelig mange ting og sager, som man har puttet ind i det her, og så lige pludselig, så stikker det bare af. Ja, det er altså, fantastisk. Det er fandme fedt. Altså. Jo, tak. Det holder. Det synes jeg også. Cool. Ja. Jamen, så fik vi da et indblik i karrieren, sådan fra nærmest helt nede fra folkeskolen af og op til nu. Der er heller ikke, den har ikke været så lang endnu. Så. Nej, men det kommer. Det kan være, at om 10 år, du sidder her igen, og så, det var sjovt. Så bliver det nogle vanvittige historier. Ja, det må vi se. Det håber jeg da. Cool. Yes. Jamen, så synes jeg, at vi skal prøve at kaste os over noget af det her gear, du har taget med. Mm. Fordi nu har jeg siddet og luret lidt på den der grønne tele, som ser ualmindelig lækker ud. Ja, jo tak. Det synes jeg også. Og så er det sådan, altså efter pladen den kom ud, nu skal jeg nok lade den stå, eller hvad med hele tiden. Prøv at du må gerne. Jeg kan også bare holde den helst. De her farver her, det er sådan, det var ikke lige, det er faktisk ikke helt mig, der har valgt den her. Eller jo, jeg har sagt god for den her farve, men det er... en kunstner, der hedder Grit Sanders, der har lavet billedet og sådan noget. Ja. Og så er det sådan lidt tilfældigt, tror jeg, at det måske er havnet over i nogenlunde samme farve som den her. Ja. Men det er bare ret fantastisk, for jeg synes, den her den er så flot. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er for en guitar, andet end at det er jo Telecaster, kan jeg godt se. Ja, og så er ikke helt. Nej. Så der står nemlig ikke noget her. Nej, der står ikke noget bagpå, og der står faktisk heller ikke noget inde under halsen eller nogen steder. Nå. Okay. Og heller ikke i, hvad hedder det, pick-up? Ja, hulrummet. Ja, lige præcis. Men der ligger en guitarbutik i Aalborg, som hedder Big Tone. Mm-hmm. Og der var jeg nede for 5 år siden, eller sådan noget, og så drejer der var der på det tidspunkt, havde fået nogle guitardele ind fra en eller anden guitarbygger i Sverige, så vidt jeg ved. Ja. Han havde ikke noget navn på det, og sådan noget, og så havde han samlet måske 3-4 guitarer eller sådan noget af dem. Og der var det her en af dem, og jeg var sådan set inde i den butik med en af mine venner, for at han skulle prøve sådan en 335 og noget humbuckerværk og sådan noget, og det har aldrig helt været min ting, så jeg synes, jeg lød simpelthen så skidt på den, at så gik jeg op, og så tog jeg den første tele, jeg sådan lige fik øje på, dengang jeg kom ind, og så spillede jeg bare noget af den stil, eller bare den første akkord, og så tænkte jeg bare, i den her, den gør alt det, som den tele, jeg havde på det tidspunkt, skulle gøre. Ja. Det var bare, den lå perfekt i hånden, og den var bare rigtig smuk, og det var det hele, det var bare sådan, den kunne jeg ikke leve. Men så gik jeg ned dagen efter og købte den, fordi den skulle ikke smutte fra mig. Nej, fedt. Og det er en fed historie om den. Ja, den er lidt sød, sådan, at jeg ikke lige ved. Hvis der er nogen, der overhovedet kan genkende det her, eller ved noget om en eller anden, der bygger fantastiske guitarer i Sverige, så må man gerne skrive til mig. Så fordi endelig. Jeg vil gerne have. Og man kan også skrive i kommentarerne hernede, så skal jeg nok ekspedere det videre, hvis der er nogen, der tænker, den har jeg set før, eller ved noget. Cool. Mm. Fedt. Jamen, nu har du lige chattet til den en gang, men skal vi lige høre... hvordan sådan en, der lyder på nogle pick-upper og et værk. Så den er sådan... vi kan godt lige tage... Jeg kan godt røbe, at det mest er den her pick-up, jeg bruger. Ja. Jeg bruger stort set ikke de andre. Den feeder også for sådan lidt meget, hvis man har lidt drive på. Ja. Jeg kan rigtig godt lide, at den har sådan en blød lyd. Ja. Altså, det kan godt være, at det ikke er sådan super tele-agtigt, at den er sådan så blød i det, men det synes jeg bare er helt vildt dejligt, fordi hvis jeg gør sådan her, så er den jo sådan ret blød, og der er ikke rigtig den... slår heller ikke rigtig til forstærkerne og sådan nogle ting, men hvis man gør sådan der, så forvrænger det lidt mere, ikke? Ja. Altså, og det er rigtig fedt sådan at kunne lege med det helt i spiller, ikke?
Jeg synes, vi skal måske bare også lige for en god ordens skyld sige, at du spiller selvfølgelig på gitaren, og der er også nogle pedaler, dem kommer til om lidt. Og så går du i Fender Bassman. Clean. Næsten. Lige på grænsen i hvert fald. Og loadbox og impulse response, og ligesom det plejer. Ja, så ved vi det. Men ja, tilbage til gitaren. Den lyder nemlig, altså det er jo ren smør, men det er jo ikke sådan noget, det er altid svært at beskrive sådan noget lyd, men det bliver jo ikke sådan noget uldent. Nej, det den er noget indlukket mærkeligt noget. Det lyder bare blødt og lækkert. Altså. Jo tak, det synes jeg. Ja, men det gør det. Det synes jeg også. Ja. Det synes jeg godt kan være lidt en kunst på neckpickuppen. Altså, det kan hurtigt blive sådan noget mærkeligt, tutte-agtigt. Ja, det gør den ikke. Nej, heldigvis. Nej. Den er dejlig. Ja, den er fed. Yes! Jamen, og vi ved ikke, hvad det er for nogle pickupper. Nej, det ved vi ikke. Nej, det er simpelthen ikke. Det er pickupper. Men de larmede lidt, så jeg for nylig fået den skærmet. Og det har hjulpet gevaldigt. Ja. Jeg aner det ikke. Nej, men fred med det. Det lyder godt. Cool. Så ryger vi ned på gulvet. Mm-hmm. Ned til brættet her. Ned til brættet, ja. Som, som ser ret fedt ud, vil jeg sige. Jo, tak. Det er lidt, fordi at jeg synger rigtig, både når jeg spiller mit eget, og når jeg synger også kor i Dodos og sådan nogle ting. Så jeg skal ikke stå og sådan have lidt, altså jeg skal ikke stå og danse tango med det dernede, vel? Altså sådan, så jeg er ligesom blevet fat i den her skinne, looper, ting, hvor alle drive-pedalerne, de går i. Ja. Og så kan jeg ligesom styre det derfra, og man kan både slå sådan den ene til og fra, altså sådan med et klik, men man kan også godt sådan lægge nogen ovenpå og sådan noget. Det er sådan egentlig ret fedt, uden at man skal til at have alt muligt midi og presets og sådan noget, at den, i stedet for at jeg skal slå en til og en fra, så et klik, ikke? Det er, nu kan jeg se, det er sådan en gig rig ting. Jeg har faktisk aldrig haft været i nærheden og sådan en, set utallige videoer og ting og sager, men jeg har ikke set det i virkeligheden, som man siger. Jeg synes faktisk, det fungerer ret godt. Så er der de her switches, hvor man, ja, så kan man lige vælger her. Ja, om den skal... Rød, så er det, at de sådan, ligesom slår hinanden fra. Ja, lige præcis. Og så den blå, den lægges sådan ovenpå. Ja, det er cool. Det synes jeg fungerer ret godt, faktisk. Ja. Men ja, hvis vi ligesom tager, hvad hedder det, rækkefølgen, ja, så kører den ind i den her AB switch. Ja. Lige nu står der godt nok SG der. Det er fordi, at hvis jeg klikker her, så kan den ligesom skifte over, og så sidder der kabel hernede til sådan en ting, fordi jeg skal bruge en wah-pedal. Så det vil sige, min for at tage lidt top af min tele, så kører den gennem wah-pedalen ind, men SG'en eller humbucker og sådan nogle ting, det kører direkte i den der. Okay, ja. Så kan jeg udligne det lidt. Ja, og så kører den i kører den ned i den her, som ligesom kører charmen, det er den der sådan noget preamp-halløj, og det er en, det er den der, det er en kompressor. Og den der, det er sådan en blød overdrive, hvor der også er en lille boost i, og så den, hvor der gang står Euphoria, det er altså den der true overdrive. Ja. Og så en boost. Og så kører det i volumepedalen, og så i timelinen, og så ud i rumklang. Ja. Og den der EP-booster, always on? Det har det været, indtil at jeg fik finger i den der Patty John, som faktisk Kasper Falkenberg viste mig. Okay. Fordi den er ret fed. Den giver sådan lige lidt, hvis jeg lige tager den af. Det lyder stadigvæk dejligt. Jo, det var også. Men... Den får mig lige lidt mere. Den bider lige lidt. Ja, men inden da, så havde jeg sådan set altid den der på. Ja. Så var det sådan lidt preamp-agtigt. Ja. Det er fordi, at jeg ved ikke, om du kan se, men mit bord, det står lidt om, og der sidder den nemlig også på. Nå! No. Men som sidste led i kæden, og altid tændt, og altid med boost på 0. Ja. Så den bare er farver. Jeg vil også sige, at jeg befinder mig sådan ret meget hernede. Ja. Her, så synes jeg, det er lige pludselig, det tager lidt noget andet, den kan i hvert fald. Ja, helt sikkert. Fedt. Ja.
Skulle vi ikke lige prøve at tænde for den der, de der to drives? Det kan vi godt. Prøv at høre, hvordan de lyder med... Så ja, det er nok mere sådan en... hvor den sådan lige får lidt, ikke? Jo. Egentlig, men altså sådan, bare lige sådan steppet op fra at have chime på. Det lyder, altså... jeg synes, det lyder mega fedt. Ja, den lyder nemlig... Det lyder rigtigt. Det lyder nemlig rigtigt. Det lyder godt. Det lyder af guitar, ja, og det lyder præcis. Helt åndssvagt at sige, men det gør det. Ja, og det er sgu meget fedt, at det er, sådan, det er jo egentlig den eneste, der er på lige nu. Ikke? Så jo, der er godt nok lidt rumklang, men det der, altså sådan, jeg kan rigtig godt lide noget, altså jeg kan godt lide at nørde sådan nogle ting her. Ja. Jeg har også gjort det, men hvad er det bare rart, når man bare kan tænde på en dag, eller den lyder godt, stort set ligegyldigt, hvordan den står, eller står på 12, eller sådan noget. Ikke? Ja, så kan man altid få mere eller mindre af noget, men og inden det her, så havde jeg faktisk, jeg fik stjålet nogle pedaler i august, det var super nederen, men der havde jeg en hvad hedder sådan, en Vemu Ram Jan Ray ting. Ja, yeah. De er sindssygt dyre, og så tænkte jeg, nå, nu må jeg vende det her til noget godt, at så kan jeg få prøvet nogle nye pedaler. Yeah. Sådan og så den her, den var sådan en sådan samme kategori-agtig noget, og så synes jeg faktisk, at den lyder lidt bedre. Den lyder rigtig godt. Ja. Jamen, det gør det. Det er nemlig guitar. Og det er fedt. Og så har jeg den her, nu ved jeg faktisk ikke lige, hvordan det er den der. Mm-hmm. Hvordan den lyder. Men det er simpelthen, når jeg har, hvad hedder det, enten P90'er eller humbucker, og jeg bare skal, det bare skal sige, smadrer rigtig noget, ikke? Ja. Rock'n'roll i det i hvert fald. Lige præcis. Det skal bare lyde godt. Når man, og det er faktisk sværere, end man sådan lige tror at finde en pedal, hvor det bare... Det er det. Hvor det der, det lyder godt. Mm-hmm. Fælder, så bliver man hurtigt træt af at spille, spille powerkorder. Ja. Og så gik jeg sådan set igen ned i Big Tone. Det er lidt den eneste musikbutik, der lige er i Aalborg. Men så gik jeg derned og snakkede med ham dernede, og de havde en AC30, og de havde en SG med P90'er i, som er det, jeg spiller. Min er så en gammel sag, at de P90'er lyder knaldgodt, men de havde en dernede. Og så sagde jeg bare, okay, det er lidt specifikt, men jeg skal simpelthen bruge en pedal, hvor det skal bare tændes, og så skal det lyde helt rigtigt ind i en S30, når man spiller P90'er Bridge. Halløj. Så tog han et par stykker frem, og så startede med at spille ind i den der. Og så var det den, jeg endte med. Jeg sad og legede med nogle forskellige, men den var simpelthen bare, den gjorde bare sådan lige det, den... Ja. Lige det, den skulle, ikke? Det lyder godt, det der. Det lyder rigtigt. Så det er det, jeg brugte den til. Fedt. Og så ja, den der, det er ligesom til at booste yderligere. Og den booster sidder før drive-pedalerne? Eller? Den her, den sidder faktisk til sidst i kæden. Okay. Fordi hvis jeg vil booste noget nu, den her, jeg regner med, at boosten den er ligesom efter drive-sektionen. Mm-hmm. Men hvis jeg skal spille noget solo-ting, så bruger jeg sådan set den der. Og så er det egentlig bare den der boost, jeg sådan slår til. Og så det der, det er mere sådan en volumen-ting. Ja. Og så selvom at jeg har aldrig rigtig gjort mig det der med sådan noget volumepedal og sådan noget, men den, så den købte jeg for et års tid siden. Jeg rører den stort set ikke. Det er mere sådan en on-off-ting, og så en gang imellem nogle swells. Men jeg har simpelthen bare været vant til at gøre alt på gitaren, også med altså både tonekontrol og volumen-ting. At det sidder stadigvæk meget i mig, at det jeg sådan gør. Ja. Fedt. Ja, det blev altså heller ikke dårligere, den der boost på love-pedal-ting. Ej, den får lige den der. Det er virkelig fed. Den kan jeg kun anbefale, den der pedal. Den er absolut.
Den er rigtig fed. Jeg havde ellers ikke prøvet den før, men så tænkte jeg, det skal prøves. Ja. Ja, og så, hvad hedder det, så er der jo nogle, noget god delay. Ja. Jeg har altid haft sådan en flashback, den blev forstjålet, og den synes jeg var dejlig let og sådan noget, men her skal jeg bruge nogle presets til nogle forskellige ting. Ja. Og timeline, den kan en hel masse ting, som jeg ikke har dykket ned i endnu. Men jeg synes, den lyder godt, og ja, så har jeg bare været glad for Strymon-pedaler før. Jeg havde en flint før den der, som jeg næsten vil tælle mig at sige, jeg synes, det lyder bedre faktisk end den der. Okay. Jeg synes faktisk, det lyder, fordi det er lidt det der med, at alt står på 12, og så lyder det bare mega godt. Den her, den har jeg lige sådan skulle blive venner med. Ja. Jeg kan lige prøve at den der igen. Nu er den jo på hele tiden, ikke? Og det lyder sådan set. Det lyder dejligt, ja, det og det. Så når jeg bruger den der, så er det noget lidt mere sådan noget spacey. Ja. Ja, men jeg har også hørt, altså jeg har aldrig selv ejet en Strymon-pedal, men har hørt mange gode historier om dem. Altså jeg vil sige, en ting, der er sådan lidt træls, kan jeg lige en kort bemærkning, det er, at de skal køre på deres egen strømforsyning, og selvom jeg har en isoleret sat under de der ting. Ja. Fordi ellers er der sådan en høj tone. Ja. Og det er vist kun på nogle af dem, men det skal man altså lige... Ja. Det må de gerne fikse. Det er noget med milliampere og et eller andet, man ikke kan levere nok af eller hvad? Selv hvis man giver dem altså isoleret outputs med 400 milliampere eller et eller andet, så hyler de. Ja, de skal have deres egen. Ja. Men, det er lidt... Det er lidt øv. Sådan er det. Ja. Især når man tænker på, hvad sådan en Strymon-pedal den koster. Ja. Den er ikke gratis. Også fordi så havde jeg lige fået sat mit board op og sådan noget, og så havde jeg ligesom lavet, at når der var strømforsyningen sådan udtaget til, at de kunne være der i, og havde ligesom, der er nok ampere, alt det der. Og så var der bare stadig det der støj, og det var, Jamen, så, man bliver sindssyg, ikke? Ja. Så skal man bruge deres egen, hvis man har sådan et problem, kan jeg lige selv. Ja, så må man gøre det. Mm. Cool. Har vi været hele vejen rundt? Det tror jeg da faktisk, vi har. Ja, vi har ikke hørt den her, men den gør nok ikke så meget. Nej. Jeg ved ikke, om vi har hørt den der. Nej, jeg tror, vi sprang en kompressor. Så den sidder de i rækkefølge her, jeg sagde. Så den først? Den sidder som nummer to der. Og det er sådan set bare til, at der... Den tager bare lige lidt ved, og det kan være rart nok, hvis man skal lave sådan nogle ting-agtige, sådan nogle stats-ting. Ja. Så kan det være fedt, og nogle gange kan jeg også bruge den til at styre lidt de der pedaler og sådan noget. Det mestrer jeg ikke helt endnu, det der med at bruge kompressor ind i overdrives, men det kan man gøre. Det kan man. Har jeg hørt. Ja. Det er fedt. Det er altså et super fedt board, det der. Ja, det er meget lækkert. Og velovervejet, og lyder godt, og støjer ikke, hvis man ser bort fra Strymon. Ja, hvis de det støjer ikke nu, jo. Nu støjer det ikke. Men jeg tror også bare, det er fordi... det er jo ikke fordi, der er nogen sådan vilde effekter og sådan noget. Det er jo meget sådan basic, ikke? Altså, det er sådan god grønlyd, og så lidt boost eller ekstra. Altså, det er jo ikke fordi, der er sådan vilde effekter og sådan noget, men det gør bare helt vildt meget, at man... Det lyder godt, når man... Præcis. Altså, fordi ellers så... Ja. Ja, det skal nemlig lyde godt, ellers bliver man træt. Lige præcis. Cool. Jamen, lad os få lavet bordet et øjeblik, og så følge snoren, kan vi sige. Og så har vi jo snakket om, at det er den der, men hvis det nu ikke var den, hvis det nu var din egen forstærker, eller forstærkere, hvad ville det så være? Jamen, derhjemme, og det sidste års tid, der har faktisk brugt sådan en Boss Katana. Sådan en Boss Katana 100 whatever ting. Ja. Fordi jeg havde noget Fender halløj før, og jeg var bare ved at blive lidt træt af, og så gik rumklangen, og så gik
fik et af pre-embryoerne og dødødød og sådan noget, ikke? Og det var tungt, og det skulle man passe på, alt det der, at det gik i stykker. Så jeg prøvede sådan en katana der. Ja. Og så, den lyder sgu bare helt fint, hvis man sætter alt på 12, clean, bum. Ja. Og så vidste jeg altid, hvordan det ville lyde, og der var ikke noget bøvl med alt muligt halløj. Så det er sådan set det, jeg sådan har brugt det sidste år. Okay. Indtil jeg finder en eller anden forstærker, jeg bare forelsker mig lige så meget i, som den her, ikke? Så er det nok en anden historie. Og så lige nu med Dodos, der har jeg lånt en gammel AC30. Ja. Det lyder fedt. det lyder lidt noget andet, men at sparke sådan en der ind i den, og så bare, det lyder så godt i sådan en. Jeg tænker også, at Dodo får vel lov at spille nogle steder, hvor man får lov til at skrue sådan en op. Lige præcis. Hvor det er sjovt. Lige præcis. Ja. Og det, når jeg spiller med mit eget, der kan jeg vist godt røbe, at det er mindre steder, end det, de spiller. Og der er det bare rigtig rart, at jeg sådan hele tiden kan styre, at den kan være lav, den der katana. Ja. Fedt. Cool. Hvad var det for en Fender, før det blev katana? Det har nok været noget Blues Junior, halløj, og noget, sådan noget det vilde. Halløj. Okay. Og den klarer sig okay i katanaen i forhold til, det er ikke sådan, at du tænker, jeg vil hellere have spillet på. Altså jo, jeg kan godt høre, at der er forskel, hvis man sætter dem lige ved siden af hinanden og sådan noget. Ja. Men jeg vil sige, til det, jeg spiller, så er der ikke sådan helt vildt meget brug for, at der er den der ekstra spændvidde, eller at man sådan ligesom, altså hvis man kører helt vildt hård overdrive ind i den, så synes jeg, det lyder ikke så godt. Så jeg bruger den ligesom også bare sådan helt clean, og så er det jo sådan, jeg ved ikke, om det er mere sådan en jazz-tilgang til, at man ligesom har en eller anden transistor-halløj, og så står alt sådan lidt 12, og så skal det bare lyde fint, når man spiller clean ind i den, og så må man gøre, hvad man kan for at få det til at lyde godt. Ja. Og egentlig også min guitarlærer nu, Jens Christian Kveller, som også spiller godt, han har også lidt sådan en ting med, at man skal øve sig i at spille på dårlig grej. Så man skal simpelthen øve sig, man skal finde den forstærker, der lyder allermest af pap. Ja. Og så skal man bare komme til at lyde godt på den, fordi så kan man lære at lyde godt på alt. Ja. Og det er lidt svært, faktisk. Ja, det. Og så er det bare endnu federe, når det er godt grej, så lyder alt bare godt. Ja. Jamen, jeg synes også, man spiller bedre. Altså, ja, når det lyder godt, ikke? Ja, fordi ellers så står man lidt derovre, altså så kompenserer man lidt, og man føler det måske heller ikke sådan helt vildt meget, hvis man står og tænker, der mangler, det er nemmere, når det bare, når det lyder godt. Man siger shingen, og man tænker, ja tak. Yes. Det kan jeg godt gøre igen. Lige præcis. Ja. Fedt. Jamen, ej, jeg skal lige høre, fordi nu har du taget den her med, og den er fantastisk. Er der sådan, og du har nævnt en SG. Ja. Er der andre på lageret? Ja, det er der. Jeg har et par stykker. Det er den her, jeg spiller på 80% af tiden, tror jeg. Den SG der, det er, måske lige huske, Gibson SG Pro, tror jeg det hedder, fra 1972. Og det er sådan en, den har, jeg ved ikke, hvor mange slagplader eller sådan noget. Det ligner sådan helt et monstrum. Okay. Og sådan lidt et for stort 70'er hoved og Bixby på og sådan noget. Den ser sådan lidt kajtet ud. Ja. Men det tror jeg synes, det var simpelthen, det var så charmerende, at den så sådan ud. Og de gamle P90'er, der er der i, de lyder mega godt. Ja. Så den er også, den er jeg glad for. Og så har jeg en gammel Gibson ES-120T, som er sådan en gammel, jeg tror, det har været sådan en af de billige modeller dengang. Den er fra 68. Jeg må sige fisk, jeg kender den ikke. Ja, 68, og den lyder også bare mega godt. Den er sådan, det er lidt mere sådan en boks eller en kasse, fordi den er sådan lidt større og sådan noget, men den har en helt sådan speciel farve. Jeg tror bare, den har hængt et eller andet sted. Sådan noget der. Det er noget, der ikke er blevet spillet på andet end et par år efter 68. Så har den bare hængt i solen, så jeg ville ønske, jeg havde den med nu. Men så har den sådan fået sådan lidt sådan guldfarve foran. No. Og så har man fjerner og slagplader og sådan noget. Sådan helt sådan knaldrød, sådan
den der rigtige okay. røde, som den har været. Det, jeg kan lige sende dig et billede. Den er virkelig og sådan helt rød. Hvis du gør det, så kan vi lige putte det ind i videoen ja. Nu. ja, og så har han akustisk og sådan noget, men det er sådan de tre, jeg bruger mest. Ja. Og den her mest. Og det, du er meget glad for den. Jeg er rigtig, rigtig glad for den. Men det, jeg tror også, det der med, at det, den der, der er jo kun den, ikke? Altså jo. Sådan... Ja, ikke? Ja. Så jeg tror også, at jeg sådan passer lidt på den, eller sådan nyder den, nu, hvis nu den skulle blive... stålet og gå i stykker, ikke? Fordi... Det skal vi slet ikke snakke nej, om. Nej, det lad os ud af. Det går ikke. Er du sådan en, der går på guitarjagt en gang imellem? Så jeg bladrer rundt i den blå avis? Eller... Ja, jeg kan godt lide at følge med i de der ting. Men jeg tror heldigvis, så har, i hvert fald det sidste års tid, der har jeg ikke rigtig købt... Ej, der lyver jeg så lidt, fordi jeg har så skarpet ret meget af det her bræt, ikke? Men jeg har ikke købt nogen... Nej. Kan jeg lige passe på, hvad jeg siger. Jeg tror ikke, jeg har købt nogen guitar det sidste år. Nej. Men til gengæld året før det købte jeg så to. Der købte jeg både den SG fra 72 og den ES fra 68. Så det jeg synes, det lyder som verdens bedste idé. Jamen, det var super. men så tror jeg, sådan, ligesom efter det, så har jeg ligesom sådan forstillet lidt det behov. Men jeg kan godt lide lige at være sådan, hvad står du med der? Og sådan lige sidde og holde øje med, om der kommer nogle ting til salg, som man sådan har. Ja. Har kigget lidt på. Ja. Jeg kender det. Det er frygteligt. Det er i hvert fald dyrt. Ja. Cool. Jamen lad os lukke ned for gear-snakken, og så kaste os over punktet, som stadigvæk hedder jam, og som stadigvæk ikke navnmæssigt giver nogen som helst mening, men sådan blev det. Og vi snakkede lige kort om det, inden vi tændte for kameraerne, hvad det her det går ud på. Mm. Og ja, dybest set så handler det jo om, hvad er det, du spiller på din guitar, som du tænker, at jamen, det er Gine Marker, du hører her, det er mig. Mm. Og som jeg også sagde, så behøver det ikke at være raketvidenskab eller overdrevet nyskabende eller noget som helst. Mm. Det er sådan set ikke det. Det er mere, det her det er noget, jeg... Så nu spiller jeg, og så lyder det sådan her. Mm. Værsgo. Jo tak. Jeg tror, der er sådan set er lidt to ting. Der er ting, når jeg sidder og hygger mig med min guitar, og så bliver det hurtigt sådan noget meget... meget, hvor man du ved, sidder og hygger lidt i sådan lidt åbne akkorder og lidt nogle løb og sådan noget. Ja. Men egentlig, når jeg spiller mit eget musik, hvis man lytter til pladen, så tror jeg kun, at jeg spiller plekter et nummer eller sådan noget. Okay. Så det er faktisk, så vil jeg faktisk sige, at jeg spiller allermest fingerspil. Jeg ved ikke, om det har noget at gøre med, at jeg ligesom startede sådan lidt klassisk. Ja, ja. Og der har jeg nok meget sådan ting med, at jeg godt kan lide at spille melodien oven i akkorderne. Ja. Så jeg synger sådan set den samme melodi, der bliver spillet. Thank you.
Hun var lige lidt volumen halløj fra solo-ting tilbage til det der. Men altså, ja, det løser vi. hvis man lytter til pladen, så er det bare mere sådan noget, altså, ja, hvor det sådan er lidt nogle, måske nogle halvjazzede akkorder, men der ligger altid sådan lidt en melodi i toppen, ja, som jeg så synger samtidig. Jo, jo, jo. Og det tror jeg, hvis jeg sådan skal sige, der var en ting, der sådan var min ting, ja, så var det måske overhovedet ikke at tage patent på det, fordi det nej, er der det er, masser af, og det der skal gør, man ikke, det er slet ikke det, det handler om. Men, men det kan jeg i hvert fald se, det går sådan lidt igen. Mm. Og især det der med fingerspil også, ja, har nogle forskellige ting, hvor jeg sådan ligesom spiller meget. Sådan noget rytmer, hvad, ja, ja, man kalder det, ikke? Det tror jeg, det gør jeg i hvert fald meget. Ja, det er, og det er, ja, det er altså virkelig fedt, og det lyder fantastisk, når det kommer ud i de her højtalere, men ja. Og det er også fordi sådan noget, som du spiller, det, er, det ligger milevidt fra noget, som jeg overhovedet kan spille. Jeg kan spille nogle andre ting, men jeg kan, det der kan jeg slet ikke finde ud af, og jeg har prøvet, og det bliver aldrig rigtig godt. Så det er ret fedt at sidde og se og høre, ikke mindst, hvordan det der, det ligesom skal gøres. Jo, tak. På den helt rigtige måde. Det er da pænt, det der. Og to gode eksempler, synes jeg, på noget, hvor man kan sige, jamen det er mig. Ja, jeg tror, altså, det er lidt den samme sådan klang, lidt, sådan lidt åbne halløj, ja, og noget melodihalløj, men det kan jeg altså også virkelig godt lide. Ja, så. Og så er det jo det, man skal gøre. Ja, lige præcis. Fantastisk. Super. Jamen, så nåede vi vist i mål, tror jeg. Ja. Yeah. Ja, listen er tom. Fedt. Så der er faktisk kun tilbage at sige, Gine, tusind tak, fordi du ville komme. Tusind tak, fordi jeg ville komme. Det må du i hvert fald. Og vi har jo en aftale om 10 år. Ja, det har vi. Det er rigtigt. Det skal vi lige huske. Det vil jeg gerne i hvert fald. Fantastisk. Må vi se, om det her det holder 10 år. Det tvivler jeg på, men lad os se. Godt. I hvert fald tusind tak, fordi at I kiggede med derude. Jeg håber, I synes, det var lige så fedt, som jeg synes. Jeg havde i hvert fald en fabelagtig oplevelse med det her. Det var mega cool. Fedt nok til, at man lige trykker på subscribe og like og dislike. Den skal man bare... Det skal vi ikke. Det er ikke en stige, man skal så ned i. Så den der klokke der? Og klokken ikke mindst. Det er, hvad hedder, notifikationsknappen. Lige præcis. Fordi at der kommer flere shows ude i fremtiden. Hey!